trækker dig ind på den centrale side. Ja, kæft, jeg vil sige. Den har behov for en pause, den tager du. Var det midtmiddel? Ja. Jeg har venstre, så har højre. Jeg har højre. Prøv, du skal have en pause på en tidspunkt, så dør jeg. Ej, du fart nu. Vi kører den. Kom, hvis du, der er 30 minutter. Vand. Så er du nøje blik, så tager jeg. Mere vand, du har fandme drukket en vidt drik, du gør så. Det er godt, man er vand. Hallo, kig. Fuck. Det er godt, jeg kommer til at spille der, så kan jeg lige løbe ud sådan noget. Men hvis der er behov for meget vand, så har vi spillet bussen og taget noget vand med over. Okay gutter, prøv lige at lytte. Det vi gør rigtig, rigtig godt herinde. Lyt derovre, Frederik. Det vi gør rigtig godt herinde, det er, at vi får i opspillet får vi bolden holdt centralt, som vi snakker om, der er en af vores nøgler. Det vi skal lægge mærke til ved dem, det er, at de kører med en sweeper, der ligger 10-15 meter baglands i forhold til dem. Det er derfor, jeg gerne vil udnytte Christian Stubro din hurtighed. Og lige sådan her over med Frederik, jeg vil gerne udnytte jeres fart, når de ligger med 15 meter, vi har løb på, så når vi får den ind centralt, sørg for at få den slået ud i den vinkel der. Hvis den ikke er der i første omgang, så i den her varme her, så spil den bare med. Deres forreste spillere ligger ikke noget pres på os. Så Heine, vend den ud til ham, vend den ud til Magnus derovre også, få vores baks med.